Jo, velkommen til ny format GG Preview, hvor jeg vil hive tre ting frem, der sker i løbet af vintermånederne. Er blandt andet spil, film og gadgets inden for gaming, som jeg og jer vil se frem til. Tekken 8 er det nye spil i Tekken-serien, som udkommer til januar. Fight! Og det er et kampspil, hvor du slås mod enten CPU, altså computeren, eller andre online modstandere i egen first tournament. Og det bliver med en masse karakterer, du kan vælge mellem, som blandt andet Hayato Mizumi, King, Paul Phoenix og mange andre til jer, som kender de forrige spil fra Tekken-serien. Artman Studio har lavet Chicken Run: Dawn of the Nuggets, Flugte på Hintergården 2. Last time we broke out of a chicken farm. Well, this time. We're breaking in. Og det bliver spændende at se, om de kommer til at gøre det også, fordi de ikke vil blive slagtet og sat på midtersporet af bonden og hans hund. It's an impossible mission. Only the small matter of this electric fence. The camera-driven gun-toting moles. And the laser-guided exploding ducks. Som kommer til december på Netflix, og det er lidt en overraskelse, at de har lavet en toer. Og det glæder mig til, da Artman Studio har lavet nogle fede animationsfilm. Time for the main course. It's her! Welcome to the future. Xbox har tidligere udgivet en controller til folk med udfordringer, og nu kommer der en særlig controller for Sony til PlayStation 5. Den kommer til december, og det bliver spændende at se, hvordan den skiller sig ud fra Xbox-controlleren. Og det er en controller med en masse knapper, som kan tilpasses og joystick, og med fire jack-indgange, så du kan tilkoble nogle knapper. Som kan tilkøbes og sættes til, så du får flere nemme muligheder. Og det er jo godt nyt til jer, der har vanskeligheder ved at spille PlayStation 5 med controller, og til jer, der ikke spiller, men gerne vil i gang med at spille. Så er det noget, jeg skal glæde jer til, for det gør jeg. Hold øje næste gang til foråret, hvor jeg igen kommer på skærmen og giver jer tre nye enten spil, film eller gadgets, som I skal glæde jer til foråret. Over and out.